Hos Øer Is i Nationalpark Mols Bjerge producerer vi Danmarks eneste økologiske is baseret på gedemælk. Hovedbestanddelen af isen er mælk fra egen gedebesætning. Og på trods af, at det er en mælkeis, er den meget cremet i sin konsistens. Og den smager rigtig godt. Et af de største udfordringer, vi har med isen, det er at få folk til at smage den. Har de først smagt det, så kommer de som regel igen. En stor del af vores kunder er folk, der af en eller anden grund ikke drikker komælk. Og nu har de så muligheden for at få en rigtig is, bare baseret på gedemælk.